Min brevkasse. Dette er en LibriVox-indspilning. Alle LibriVox-indspilninger er offentlig ejendom. For yderligere information eller for at melde dig som frivillig, kontakt LibriVox.org. Min brevkasse. Lydbog efter novelle af Carl Muusmann. Fra Forfløjne Pile. Emil Flensborgs forlag, 1887. Trykt Nielsen og Lydice. Indlæst af Christoffer Hundsdal. Lydbog.com 2007. Min fader, der var en praktisk mand, lod mig i sin tid gennemgå et kursus, hvori jeg lærte, hvorledes man håndterer en kniv og en hammer. Men værktøjet er for længst forsvundet, og jeg aner ikke, i hvilke salonger de mesterværker, jeg dengang lavede, har fået deres plads. Det har forresten ærget mig netop i denne tid, da vi nærmer os udstillingen. Det ville sikkert have styrket mine eventuelle børns respekt for deres fader, om jeg havde kunnet erhverve mig en medalje for husflid. Mere end alle formaninger ville et diplom i en af mig fabrikeret ramme, ophængt i barneværelset, have ægget de små erkærighed efter at blive mig lig. Nu er det anderledes. Kun få kender derfor min færdighed, og jeg har ikke de senere år ville gå de små håndværkere i næring ved at udnytte den til fordel for mig selv eller andre. Men forleden kunne jeg ikke modstå fristelsen. I 2 år har postbudet forgæves forsøgt at trille min avis om håndtaget og at presse mine breve ind ad dørspalten, men hver morgen har jeg fundet brevene på måtten, og da spytklatter og støvlehæle næsten altid anbringer sig, hvor de ikke skulle være, har jeg i reglen fået mere ved modtagelsen, end afsenderen havde tænkt sig. Men jeg må indrømme, at jeg på den anden side som modvægt har fået mindre af min avis, end jeg kunne gøre fordring på, i det de, der velvilligt har optaget hittegåset på trappen, har beregnet sig de interessanteste avitassementer og nyheder i findenløn, inden de bragte mig den om middagen. Men da bladet i går ved afleveringen nærmest lignede en si, anså jeg det for rigtigst at anskaffe mig en brevkasse. Da jeg imidlertid fik at vide, at en sådan rad kostede 3 kroner, når den skulle være så stor som jeg ønskede, gik det pludselig op for mig, at det med mine forkundskaber jo var den simpleste sag af verden at slå et par cigarkasser fra hinanden, skære træet i tu, slå stykkerne sammen, lave en revne for oven og en dør på midten med små hængsler og en lille lås. Jo mere jeg tænkte over det, desto tydeligere indså jeg, at det hele var så simpelt som fod i hose. Og med den interesse jeg nærede for alt nyt, kastede jeg mig med begærlighed over udførelsen af tanken. Jeg gik hjem, smed trøjen og begyndte. En arbejder af sin løn værd, og da jeg formentlig stod i begreb med at tjene 3 kroner, lod jeg pigen hente et par bajere. Efter at have styrket mig på den ene, skred jeg til værket. Der var nu først materialet. Hvor skulle jeg få det fra? Jeg køber aldrig cigarer i kassevis, fordi det altid fremkalder et aldeles overstrømmende besøg hos mig af alle, jeg bor i pensionat med, men indskrænker mig til hver formiddag og eftermiddag at købe 3 til 25 øre. Men da mit bohave i alle retninger er komplet, fandt jeg snart på en udvej. Jeg hældte alle mine gamle slips, halsknapper, kotillonsordner og balkort, som jeg gemmer i 2 trækasser oven på klædeskabet, ud i sofaen og begyndte at slå æskerne i stykker. Jeg sled og rev som en gal, flåede min tommeltot og flækkede et par negle, men færdig blev jeg og kunne gå videre. Jeg målte, tegnede og fik min lommekniv frem for at skære de enkelte dele til. Jeg har aldrig vidst, at jeg havde så mange kræfter. De skulle have set æggen fare igennem træet, som om det var smørrebrød, helt ned til klædet på skrivebordet og ud på nødetræspladen. Det gik, som det var smurt. Endelig kunne jeg vel tilfreds lukke min kniv sammen, der nu havde et blad mindre end før, og med den gode samvittighed, som arbejdet giver, nyde min anden bajer. Nu galt det om at få de enkelte dele sammen. Der var ikke blevet stifter nok til overs af kasserne, men forlegenhed og opfindsomhedens moder, og uden betænkning rev jeg de små søm, hvorpå mine bekendte hænger ud af væggen. Endelig havde jeg et helt regiment liggende foran mig. Nogle var rigtig nok både vinde og skæve, men bruges kunne de da. I mangel af en hammer greb jeg en af mine balsko ved snuden og begyndte at drive tingesterne ned, så de blev helt pukkelrykkede. Arbejdet afbrødes et øjeblik, da hælen røg af, så at pløkkerne strittede ud som piggene på et pindsvin. Men jeg er da heldigvis ikke etbenet, og greb straks den anden sko, og blev lykkelig færdig, uden videre uheld, når jeg undtager, at overlederet revnede. Hængsler. Hvor skulle jeg få hængsler fra?
De eneste jeg i øjeblikket huskede, at jeg havde i værelset, sad på en fotografiramme, men da jeg med stort besvær havde fået dem revet af, var de blevet så medtagende, at de hverken kunne lukkes op eller i. Jeg kylede dem ærgerligt ind under sengen, hvor de raslede mod noget hårdt, som straks gav mig en ny, brilliant idé. På alle 4 kravlede jeg hurtigt ind under sengen. Rigtigt, der stod den. Det var den toilettaske, som jeg fik af min tante til julen. Jeg havde egentlig aldrig haft nogen fornøjelse af den, og det var derfor ikke mere end rimeligt, at den måtte afgive sine hængsler til mit nye husgeråd. Og så fik jeg oven i købet uden videre anstrengelse også en lås. Til slut satte jeg et forsvarligt stykke læder, som jeg skar ud af en gammel rejsetaske under revnen for oven, for at ingen uvedkommende skulle kunne trænge ind til min korrespondances hemmeligheder, låsede den lille lem og hængte brevkassen på døren. Så gik jeg ud, stolt over mit værk. Da jeg kom hjem om aftenen, rystede jeg min glade lille ven for at høre, om han havde noget til mig. Jo, det raslede derinde. Hurtigt trak jeg nøglen op, stak den i låsen. Det var mig umuligt at få den drejet rundt. Først lirkede jeg, så tog jeg atter fat af al kraft, men lige meget hjalp det. Endelig tog jeg kassen med mig ind i stuen, prøvede på at få brevet ud gennem revnen, men læderet sugede sig så fast som en igel. Jeg blev mere og mere ærgerlig. Hvad kunne det være? Det var naturligvis et brev fra min kæreste, og jeg havde ikke hørt fra hende i flere dage. Måske var hun syg, måske var hun død. Jeg sled og rev, til jeg udmattet af anstrengelse kylede kassen hen ad gulvet, og i raseri stampede på den med min støvlehæl. Det kølnede min hissighed, og da jeg atter var herre over mig selv, ville jeg igen se at lokke brevet ud med det gode, men opdagede til min sorg, at jeg havde sparket mesterværket i smadder. Ud af stumperne stak en konvolut. Med glæde blandet vemod greb jeg den, brækkede den og læste. Min herre, de husker vel, at jeg ikke i denne måned har modtaget afdrag på de lyse ternede, såvel som på den opvisede vinterfrakke. De tror vel ikke, at jeg vil holdes for nar. Vil de ikke komme til mig, skal jeg komme til dem. Med udmærket agtelse, Petersen, skrædder. Da jeg aldrig har ejet nogen lyse ternede, og holder en skrædder med et mindre borgerligt navn end Petersen, havde min anstrengelsesresultat ikke gjort anden nytte, end at være skjult for en kontubernals rykkerbrev. Ærgerligt gik jeg i seng, og tænkte over, hvor meget den brevkasse havde kostet mig. Så faldt jeg i søvn. Den næste morgen gik jeg hen og købte mig en af de store til 3 kroner. Slut på min brevkasse.